Det er vores egen spejlpølse, vi har her. Og vores vakuumeringsposer. Så kommer vi dem i poserne her. Sådan her. Og så når man lægger dem heroppe ved, så er det vigtigt, at de folder. Fordi så hvis man suger første gang, så suger den slet ikke luften ud af dem. Så de skal være helt platte herved. Og det skal de have med sådan noget. Og så lukker vi ned. Og så tænder man den bare. Så går der lige vej. Og om lidt så bliver det pustet sådan helt op, så kommer det til al luften pustet op, posen bliver pustet op, og så bliver den suget ind igen. Den er ikke lukket det. Det er du også, Erik. Åbenbart ikke det. Det lyder ligesom russebagen. Ja, det er mindst pludselig Har vi da gjort, ikke? Er det rigtigt? Så er de vakuumeret. Ja. Så skal der bare fri på dem.